Grønne bliver med i 30'er her. Han sætter en tid på 5:79, mens Danis, jeg tror det må være den langsommste tid, i hvert fald dem, der gennemfører det. Nikolaj Pansgaard fik en tid på 18:66. Ja, så skal vi have et par gamle biler op på bane 1, der er det en BMW Bobble. Det er halve åbne motorheden. Og det er Manta. Som jeg nu vil sige er en Opel Ascona. Ja, det er en Opel Ascona. Der står Manta her, men det er en Opel Ascona. Og det er nu lige meget, fordi boblen er eksploderet. Den har sat af og er kommet i mål dernede i tiden 14:34, mens nøjes med 16:06. Ja, jeg ved ikke, hvad man skal sige om sådan en Ford Taunus der. Jeg synes sgu mest af alt, den ligner et Odsel. Ja. Og ved siden af den holder der en folkevogn Beach Buggy. Og hvis det gælder om dæk, så er det i hvert fald Beach Buggy, der venstre har de største dæk. Jeg tror, det er noget andet, den kurselænder luft ud i motoren, der bag den. John endelig det var sat af, mens Tavlusen den holder markeret 12:08 til Beach Buggy. Der kan man virkelig forvente i håret i stranden, hvis man får givet af dernede. 12:08, men det er større del til Odsel dernede, så det var altså bare en Odsel. Det samme kan vi jo ikke til at sige om de to, der står på banen her. Mandtagen i venstre side er det Daniel Olsen, og i højre bane med nummer 310, Jan Grønbæk i Kadetten. Vi ved jo fra gamle tider, at den her slags gamle Opel, den skal man have respekt for. Det kan i hvert fald godt. Og ja, også gang i afsættet. Kadetten fik rigtig godt fat. Og nu lægger den også lidt for meget røg ned på banen, kan jeg se. Det ser ikke sundt ud, det der. Og jeg tvivler på, at vi får Jan Grønbæk at se igen, selvom man lavede tid på 14:34. Det venter på banen. Og så er vi i gang med nogle af de gode drenge her med nummer 309 venstre bane er det René Fredslund, som tidligere har vundet, og i højre bane er det Thomas Voldby. I venstre bane er det BMW i30, altså en 3-serie, og i højre side er det også en 3-serie, men en E46 med Thomas Voldby bag rattet. Og her kan vi se, at der også er blevet spekuleret voldsomt i dækmonteringen. Højre bane. Voldby sorte E46 fik virkelig sat fra sig i en ordentlig afsæt næsten uden hjulspind, men det kommer også 11:89 er René Fredslund, så han er altså med helt op igen. 12:28 til Thomas Voldby, så han kan givetvis også være med, men 11:89 en vinder. Og som sagt, han har noget at have det i. Ja, man kan jo næsten sige, at René Fredslund, han er vanevinder i hans klasse. Ja, det er han næsten. Han har vundet nogle gange efterhånden, så vidt jeg husker. Og imens får vi gjort klar med en budbil, tror jeg det må være. Ja, den er jævnt hurtigt til pizza. Med nummer 311 i en Opel Kadett Racing Car. Højre bane med nummer 301. Og ved du hvad, Mikkel, jeg er sgu bange for, at pizzaen bliver kold i dag. Ja, det går lidt langsomt med den blågrønne Kadett der. Jeg tror heller ikke, det er helt gik, som han gerne ville have, Kasper, der. Imens når vi kører hen i mål i 2030, så vil vi 21 i venstre bane. Og så skal vi have gang i en uge med sammenligning. I venstre bane med nummer 325 er det en BMW M5. En stor, tung BMW stationcar med Michael Todberg bag rattet, og i højre bane, ja, så er det næsten en stor modsætning. Og det er Jens Frege, der sidder bag rattet, og han får lige demonstreret, hvordan den skal køres. Jeg synes, kigger gearskiftet og slinger lidt dernede af. Det kunne gøres bedre, det der, Jens.
Det er en Ford C-Tech 2 liters motor, han har liggende dernede i, og den har han så fået rumsteret lidt med, så den skulle have godt 200 hestekræfter til en egenvægt af 517 kilo. Her blev tiden så 15.13 i den ene bane og 15.26 i den venstre bane, så jeg tror begge to kan gøre det bedre. Så får vi en rigtig lækker slæde her på bane 1. En VW Karmann Dia. Her i højre bane, det er jo en 5-serie, en 540 står der på den, med nummer 500 og jeg tror det er 318, er det Anders Lorentzen i sin BMW 540, ja det er jo så en 8-cylinder, og jeg ved simpelthen ikke, hvad Martin han har puttet ned i Karmann Diaen der, men jeg hørte den i går, og den sagde i hvert fald ikke, som den er vigtig for i går. Ja. Det var en start til den der, Martin, han kan simpelthen stå til gengæld. Ja, det er lige meget. Ja, det er lige meget for Anders, han fik også en skidt start. Jeg så ikke, var det dækrøg, han lavede. Og jeg kommer af tiden. 11.15, 11.5 er vi nede i, og 11.35 vi kommer ind på den hele tiden. Og det er altså, det begynder at flytte sig. Men altså ikke under 11, som vi fik med Superen for et øjeblik siden. Og jeg tror, vi skal ned under 11, hvis man vil gøre med håb om at vinde i den her klasse. Men ned i top 10 og i dag i hvert fald. Og i den højre bane, der er det Kalle Erstrup i Supra. Han har jo tidligere vundet i Ford Cosworth. Og det kommer helt rigtig godt fra start i det, i hvert fald så Nielsen med nummer 452, den sulfrede BMW, der kommer Vestersted. Og han kommer også i mål i tiden. Vi er til Søren Nielsen, og dermed endnu en af dem, der har løgnet, og nu er konkurrencen spidser til. Og så har vi både en lidt op på sport i højre spor, der færdigt på DHB hvert år ved, at Ford Sport skal være opmærksom på, så de kommer som regel med helt op i toppen. Om Jesper så kan gøre det her, ved jeg ikke. Jeg vil skyde på en Supra. Ja, det tror jeg også, du må sige, og det er jo en stor motor, men den er ikke stor nok til at gøre noget, hvis den får lidt kort. Det er 95, det er 14, og så er det noget lige til den store nye Supra. Og så bliver der bare godt op hernede i og det er altså Michael i højre bane, den på bane rundt til Michael Jensen. Vi har på bordet, det er altså sidste års vinder med nummer 401. Michael Jensen, vi har på banen i højre er det endnu en af mastodonter for her DHB, nemlig Gert Mertz. Det er der kørt med alle årene, og alle årene i den samme bil, men hvert år får den lidt af hestekraft, og det gælder på dem i dag også. Dårligt start af Michael. Slet ikke bid i den grønne skort, og det er Gert, der kommer først i mål her. Michael, der er noget med start, du skal ud på her. 12.08 til den grønne, og 11.77. Altså, Michael plejer at køre tider, der ligger helt nede omkring 10 sekunder. Så her er virkelig noget at arbejde på. Det var starten, der kiggede for ham. Hvorimod Gert Mertz demonstrerede, at han ved, hvad der skal til her ved DHB, og fik altså også en rigtig god tid, og han vil være i stand til at være med helt oppe i toppen. Og så kan svenskerne godt kigge lidt med det blå-gule flag igen, for nu har vi en Amazon på banen. Og det er jo en ældre klassiker, vi er i gang i her, men nede i motorrummet, det er en anden motor med 400 hestekræfter. Ved højre bane er det så endnu en af Suzuki-Supra'erne, det er Claus Jørgensen, og de ved jo, at der kan være helt op til 1000 hestekræfter i sådan en, og han må have tæt på noget i den retning for Claus Jørgensen, for i hvert fald placeret Amazon, hvor den hører hjemme, nemlig til sidst. Han tæller i mål i tiden 11.73, hvor Amazon fik tid på 12.4. Ja, altså en af de gamle kvartet, venstre spor her med nummer 417, er det Martin Svensson, og Sonny Lange, og i højre spor er det med nummer 445, Per Petersen, Superen, og ja, vi ved altså, at de her kadetter, de kan virkelig få skudt den af. Det er jo en lille let bil, og Opel har masser af god mekanik, der kan holde til det her, så bare man ved, hvordan man skal skrue det sammen. Og det er godt. Det er ret god til, for at komme langt ud af startrunderne og Superen. Per Petersen bag rettet af Arsvand afsted, kommer i mål der og får tiden 10.30 til Superen her. Ja, så er vi med helt op i toppen igen. 12.67.